Nordisk Film præsenterer årets hyggeligste familiefilm. Nej. Jo, siger jeg. Nej. Jo! Mor og far, kan I ikke lade være med at diskutere altid? Terkel, vi diskuterer ikke. Vi skændes. Et hverdagsdrama for både store og små. Surprise, møgunger! Du kan sgu da ikke bare slå! Hvad vil du gøre ved det, Tove Frans? Hvad laver du, onkel Stuart? Det kommer til at gå ud over mig på mandag. Anders Anden Mattesens Terkel i knibe. Hvad så der, Terkel? Har du tisset i bukserne? Sjov. En historie om evigt venskab Hvis det havde været en militærpistol, ikke også? Så havde det skudt kuglerne af dig, mand. og uskyldig kærlighed. Se! Fede Dorit og tøsedrengen er kærester! Nej, jeg skulle da ikke forelske i sådan en fed ko. Med musik, alle kan synge med på. Dellefryd, kom igen. Din mor, hun er for gavmild. Din far er 10 forskellige mænd. Og min far, han kan tæve hver en af dem. Og hvis det... Oplev Anders Mattesen i alle de folkekære roller som Ulækre skøgeskrev er et forbudet fucking møglæderfjæs. Du snakker bare så klamt, jeg får gøjseren over dig. Du er for grim til mig, at din mor, hun er med på den værste. Min søn er kæreste, og jeg engang har. Nej. Terkel, vi diskuterer ikke. fyldt med det herligste ungdomshalløj. Så kan du lære det, mand. Sjov og spilopper. Du skal dø. Mundre løjer. Terkel. Superspas. Terkel i kniben. I biograferne til påske. Jeg tror, det bliver meget sjovt. Nej.